Formålet er ved hjælp af gensplejsede gærceller at producere lipase, så det kan bruges til at vaske tøj. Så det er gæret, der bliver genmodificeret til at kunne producere lipase. Når vi skal designe et DNA, så skal vi starte med at putte en promoter på, som er sådan selve startstedet. Så putter vi et ribosom binding site på, så ribosomet ved, hvor det skal binde sig. Når så DNA'et skal læses, putter vi startkoderen på. Og så putter vi i DNA'et grønt fluorescerende protein, som fungerer som en markørgen. Og så putter vi lipase vaskeenzym i DNA'et, så vi kan se, om vi kan nedbryde fedt. Og så putter vi antibiotikaresistens B i, som også fungerer som en markørgen. Så slutter vi med et stopkoderen, så ribosomet ved, hvor det skal hoppe af. Og en terminator til sidst, så vi ved, hvor det hele stopper. Ja, og den her gensplicing af gærceller, det gør egentlig bare, at vi indsætter evnen til, at den kan danne et protein. Og vi indsætter sekvensen i DNA'et her, og ribosomet det læser det så som en mRNA, som så senere translateres til vores ønskede protein, som i det her tilfælde så er lipase. Og det designede DNA, det koder for enzymer lipase, og for det der er markørgen, antibiotika B, og det skal så senere indsættes i gærcellen, sådan at det kan producere lipase, som der er vores gensplicing. Og blandingen den skal så overføres til en elektroporator, og den gør så, at den giver blandingen stød, sådan at det DNA, der koder for lipase, kan trænge igennem gærcellens membran og ligesom blive gensplicet. Og når den har været over i elektroporatoren, så skal vi så inkubere petriskålen, og det gør vi for at fremskynde processen. Derefter der blander vi gærcellerne med det her antibiotikum B, sådan at de celler, der ikke er gensplicet, og derfor ikke er resistente over for det her antibiotikum, de vil dø. Derefter så laver vi en fermentering, den her, ved hjælp af kulhydrater, for at den her svamp, altså gærsvampen, den formerer sig. Og vi indstiller så pH og temperatur, for at formeringen den sker under de bedste forhold. Og så kommer den her graf ud. Til sidst så oprenser vi lipase, og så afprøver vi vores effektivitet af vores gensplejsede gærceller i vaskerummet. Og så prøver vi forskellige koncentrationer af det her lipaseenzym, for at se hvor meget vi skal bruge, for at vi kan gøre den her skjorte ren, altså nedbryde det her fedt. Den første skjorte vi ser her, der har vi brugt 1 mg per liter af det her lipaseenzym, og den er altså ikke blevet ren. Ved den næste der har vi brugt 3 mg per liter, og igen er den heller ikke ren. Ved 10 mg per liter er den stadig heller ikke ren, og det er den heller ikke ved 30 mg per liter. Ved 100 mg per liter er den så ren, og vi har så fundet ud af, hvor meget af det her lipaseenzym vi skal bruge for at nedbryde det her fedt på trøjen.